Dafür, Mann. Fuck, nu er jeg med dig, mand. De lille perkeriske undersvin, mand. Fuck ham der Ace Perkersvin, mand. Han skal ikke invitere mig til hans live, det lille perkersvin, mand. Ace, gå hjem og knip din mor, din lille usle perker, mand. Du skal ikke invitere mig til din live, dit fucking perkersvin, mand. Hæng dig selv, dit lille perkersvin, mand. Jamen, han skal ikke invitere mig, det lille perkersvin, mand. Fuck ham, mand. Fuck det perkersvin, mand. Lille fucking perkersvin, ham der, mand. Ja, yeah, jeg hader perker. Jeg hader alle perker, mand. Ja, yeah, jeg havde også afrikanere og somalianer, mand. Hæng jer selv, fucking perkersvin, mand. Skrid med jer, mand. Fuck ud af Danmark, mand. Bare få muted og blokeret alle, mand. Få muted og blokeret alle nu. Kom i gang med at mute folk. Perker skal ikke have ret til at leve. Alle perker skulle slås ihjel, mand. Der er ikke nogen perker, der skal leve i Danmark.
Godnat, Kimme. Sov godt. Tak for din støtte i aften, Kimme. Tusind tak. Send de 100 kroner først, din spasser, mand. Jeg lukker for chatten igen. Der er ikke blevet sendt nok penge til, at den her chat den kan køre. Der skal doneres flere penge, før I får åbnet for den chat. Men det der hate der, der skal sendes flere penge. Så live'en den stopper om 16 minutter, hvis der ikke er blevet doneret yderligere. Så live'en stopper om 16 minutter, medmindre der bliver doneret flere penge. Der skal doneres mere, før det er godkendt. Det der kan jeg ikke bruge til noget. Så. Ind og donere på kongen.shop, eller send nogle større gaver, et eller andet. Der kommer ikke noget underholdning, før der er kommet flere donationer. 80 kroner kan jeg ikke bruge til noget. Så. Alle moderatorer, de skal fjernes nu og fyres, fordi der er en person, som er blevet unblokeret, som jeg ikke har, som jeg ikke har unblocket. Så hvordan ham der fucking svinet, han kan komme tilbage på min live, er fordi der er en moderator, som har unblokeret ham. Så nu bliver alle moderatorer fyret. Ham her, han bliver fyret. Hende her, hun bliver fyret. Inden her, hun bliver fyret. Når jeg finder ud af, hvilken fucking svin, der sidder og unblokerer folk, så bliver den person fundet i virkeligheden.
Så der kommer ikke nogen chat eller nogen underholdning, før der er blevet doneret mere. Det der, jeg kan ikke bruge det til noget. Så.